Vi har om Konstantinbuen, som I kan se her på billedet. Og Konstantinbuen er en af de 3 triumfbuer i Rom. Og som man kan se på billedet, så ligger den mellem Colosseum og Palatinerhøjen. Konstantinbuen blev rejst i år 312 til minde om Konstantin den store sejr over Maxentius. På billedet, eller som man kan se på billedet, så er buen lavet af marmor. Og triumfbuen den er kvadratisk med 3 udgraverede buer. Der er en stor bue i midten, og så er der 2 små buer på hver side. Og de 3 buer er et romersk tegn. Når man ser på Konstantinbuen forfra, så er der 4 korintiske søjler, og buren er placeret mellem de 4 søjler. Hvis man beskriver søjlerne nedefra, så ser man først fundamentet, og så kommer basis, og så kommer søjleskaftet med kandelurer. Og så ser man den korintiske kapital, som er en videreudvikling af den joniske orden. Og som man kan se på billedet, så er det udsmykket med akantusblade. Ja, og på billedet kan vi også se, at imellem de 2 søjler, at der er 2 runde relieffer. Og man kan se, at marmoren engang var blå. Og de er så baseret over de 2 sidebuer. Og det bliver kaldt relieffriser. Og hvis vi nu først tager det til højre, så kan man så se, at på dette relief, der er det Konstantin, der jagter et vildsvin. Og det på det til venstre, der ser vi så månegudinde. Og her er det i større format. Og over de her rundreliefer her, oven på søjlerne, der har vi 4 barbarer, som står. Og de her barbarer, de står på 4 forskellige måder. Den ene står og holder sig til hagen og ser tænkende ud, mens en anden, som vi ser her, står og har lidt mere fast blik med armene foldet sammen. Og deres tøj er det her lidt barbariske tøj med kapper og det lidt mere varme tøj og huer. Mellem barbarerne er der reliefer, bas-reliefer, som ser her, som er sådan nogle, der er blevet hugget ind i. Oven på midterbuen har vi noget latin tekst, som er en hilsen til Konstantin fra senatet og det romerske folk. Og jeg vil lige oversætte det til dansk. Senatet og det romerske folk har til imperator, kejser Flavius Constantinus Maximus Pius Felix Augustus dedikeret buen, udsmykket med triumfaltegn, fordi han ved guddommelig inspiration og sin sindets storhed med sin hær hævnede staten på retfærdig vis og på en gang besejrede både tyrannen og dens parti. Og her har vi så et billede af Konstantinbuen, hvor at vi kan se, hvilke dele der er fra hvilke kejsertider. Den her bue er selvfølgelig blevet bygget på et bestemt årstal, men Konstantin, som byggede buen, har valgt at inddrage nogle ting fra andre kejsers tider for at vise hans storagtighed. Og vi har de brune, som er fra Trajans tid, som er fra 98 til 117, det var hans regeringstid. Og så har vi Lilla, som er Adrian, og han regerede fra 117 til 138. Så er der Marcus Aurelius, som er gul, og han regerede fra 161 til 180. Og så er der til sidst de resterende, det grønne, som er fra Konstantins egen tid. Okay. Ja.
Datering. Grunden til, at man kan se det, at romersk værk, det kan man se, at der er blandt andet indskriften, som er typisk romersk. Typisk romersk tegn. Dernæst er der burene, som også var et romersk byggekunstværk. Og så har der selvfølgelig beliggenhed i Rom, som også er tegn på, at det er romersk bygningsværk. Sjovt nok. Skal vi tage hovedet frem? Konstantinbuen, det er et sejrsmonument og en hyldest til Konstantin den Store. Og det er grund af hans sejr over en Maxentius. og det har buen har en politisk funktion, da det er et sejrsmonument. Hensigten med buen er at hylde Konstantin, hvilket man også kan se og høre i indskriften. Kunstneren, der har lavet buen, han stjal nogle andre bygningsværker fra andre værker, i det han gerne vil sammenlignes med de store kejsers, eller også fordi hans egne kunstnere ikke var lige så gode, som nødt til at stjæle fra de tidligere kunstnere. Yes. Det var alt for nu. Ja. Jeg har ikke mere.